det var jo tanker, der eksisterede i lang tid i mit hoved, men pludselig en morgen, så tænkte jeg bare, men jeg tror faktisk, jeg er nået til vejs ind. Så når de første tanker kommer, så er det ligesom det, man opstiller for sig selv. Jeg er vant til, at jeg bare skal møde ind sidste uge af juli, og så kører mit liv igen. Hver gang der er kamp, 4 timer før, spaghetti med kødsovs, jeg står op klokken 9, laver boller. Altså, folk vil tro, jeg var Rain Man, hvis de så skinnet. Det er det samme om igen. Jeg skal slet ikke tænke over, hvad skal der ske den dag. Jeg skal bare tænke over, hvad sker der inde i kampen. Man kan sgu noget, men hvordan skal man oversætte det ud i den der nye verden? Jeg tror faktisk på, at præstation kan ofte overføres fra branche til branche. Når folk spørger mig, hvad har du egentlig fået med fra håndbold? Jeg synes, jeg har fået rimelig gode analytiske evner i forhold til både branche, men egentlig også indhold. Hvad driver dig egentlig i den nye stilling her i Refresh? Er det stadig det at vinde stadig?